I dag vil jeg lave bearnaisesauce. De fleste mennesker i det her land, de kalder det for bearnaisesauce. Det er der ikke noget, der hedder. Bearnaisesauce plejer at være sådan noget, man går ned og køber noget pulver, bearnaisesaucepulver nede i supermarkedet. Og så blander man lidt spæltet minarine og lidt vand i, og så bullerkoger man, og så jubler hele familien. Det skal man ikke gøre. Det smager forfærdeligt, og det er ikke noget med den ægte vare bearnaisesauce, som jeg vil prøve at lave nu her og gøre. Når man skal lave bearnaisesauce, der er lidt forskellige måder at gøre det på i princippet. Mest på ingredienssiden, altså selve tilberedningen er der ikke så meget at snakke om. Jeg gør det, at jeg til essensen bruger sherryvinedike. De fleste bruger hvidvinsedike. Jeg kan bedre lide sherryvinedike, men jeg synes, den giver lidt, lidt bredere bund, hvis man kan sige det på den måde. Det sætter jeg over at koge. Det skal koge ned til en essens. Det vil sige, at man kun har kraften og syren. Der kommer lidt skalotløg i. Så man hakker helt fint. Man kan, altså jeg plejer at hakke dem helt fint, fordi så kan jeg, så er jeg fri for at sigte sovsen bagefter. Men så hakke dem helt fint. Det kunne jeg lige skulle vise, hvordan man laver sådan en løg her. Jeg simpelthen hakker løget helt fint. Sådan der. Kniv. Der kommer lidt laurbærblad ned i også. Og så har jeg peberkornene her. Man kan selvfølgelig godt køre dem på peberkværnen. Altså bare kværne det helt normalt. Bare det er vigtigt, at det bare er friskværne, så man har den gode, kraftige, friske pebersmag. Sådan der. Man kan komme persillestilke ned i, man kan komme kørvelstilke ned i, man kan komme en lille kvist citrontime, hvis man har det nede i. Så skal det simpelthen bare lige stå og koge ned, den ligger her. Herover har jeg lidt smør. Det er klaret. Det er ikke afklaret, det er jo en sindstilstand, og det er ikke noget, man forbinder med smør. Jeg har simpelthen bare sat smør, usaltet smør over og smelte stille og roligt, så vallen skiller fra og falder ned til bunden. Det er meget vigtigt, at smøret, det klarede smør, det ikke er for varmt, når man skal til at legere saucen bagefter. Nu er vineddiken kogt ned. Der kommer en lille smule vand ned i. Det virker måske lidt fjollet. Det gør nemlig, at jeg kan komme æggeblommerne op i med det samme, uden at de koagulerer. Beregn cirka 1 æggeblomme til 100 gram smør. Hvis den bliver, og det gør den, jeg bryder mig ikke så meget om det. Hvis den bliver for tyk, så kan man altid spæde med lidt vand eller lidt tynd bouillon. Der er nogen, der godt kan lide, at bearnaisen er så tyk, at skeen kan stå i det, men jeg kan bedre lide, den er lidt smidig. Det, der er vigtigt, det er at få volumen i den, at man i den her proces, som jeg er i gang med nu, at man virkelig får pisket. Hvis man ikke er så rutineret i at piske, så kan man holde fingeren på siden af gryden, og så mærke, at den er ved at være. Det skal være sådan cirka nogle 60 grader, ikke massen, så den legerer. Så nu har jeg sådan en tyk champignon her. Æggene har legeret væsken og er blevet tyk og luftig. Hvis man synes, den har lidt tendens til at blive lidt for varm, kan man lige komme lidt videre, bare lige 2 dråber vand i for lige at køle ned. Det var selve legeringsdelen. Så skal man til emulgeringsdelen. Det vil sige, at en emulsion det foregår, hvad man har i det her tilfælde udnytter man æggeblommens, den legerede æggeblommens evne til at absorbere fedtstof. Det går, hvis man er rigtig heldig, så går det meget godt. Men man skal bare sørge for, at man hele tiden indarbejder fedtstoffet. Det vil sige, at man pisker uophørligt, og så tilsætter den tempererede, klarede smør. De dråber, det er faktisk ikke ret svært. Det sværeste er faktisk at mobilisere kraften nok til at piske under hele processen. Ellers så kan man jo få en til at hjælpe sig, hvis man ikke selv kan klare det. Jeg skifter hele tiden piske
ud med her, så jeg kommer rundt i hele gryden, så der ikke lige ligger en lille lomme med lidt fedtstof, der ikke er blevet indarbejdet i det andet, fordi så lige pludselig så skiller det. Altså tilsætter man for meget fedtstof for hurtigt, så vil det skille. Er temperaturen for høj, vil det skille. Og der er altså det bedste trick, det er faktisk at hele tiden at have lidt vand stående, man lige kan justere med. Hvis det går galt, og den skiller, og der er man ikke i tvivl, hvis den gør det, så må man starte op forfra, lave en ny reduktion, nye æggeblommer, og så kan man godt tage den skilte sauce og piske over i den gamle. Altså man tager det lidt gelinde, stille og roligt, step by step, så plejer det at gå. Så. Men sørg for at styr på temperaturen. Fedtstof er ikke for varmt. Lidt fedtstof i af gangen. Lægger den reducerede sherryvinegar, altså selve essensen af æggeblommerne op under sådan moderat varme. Og så bare tage det stille og roligt, så skal det nok gå. Men brug hele tiden, hvis man ikke er helt sikker, brug hele tiden lige at sætte over varmen, og så tage den af og stå og piske lidt. Jeg tror, det er ved at være der. Jeg ser her, emulsionen er fuldstændig perfekt. Lidt salt og lidt peber. Det er det mindste, man kan forlange en kok. Og så lige lidt estragon i. Og det er igen også et temperamentsspørgsmål. Sørg for at bruge fransk estragon, ikke russisk estragon, lige meget hvor frisk det ser ud. Brug fransk estragon. Man kan sige, at den oprindelige opskrift på bernæs, der bruger man også altså selve estragonstænglerne og estragonvinedike til at lave selve reduktionen af i starten. Jeg kan bare bedre lidt sherryvinegar, og hvis man bruger en ordentlig frisk estragon, så får man masser af estragonsmag i. Sådan skal det være. Og man kan som sagt tilsætte hakkede tomater, man kan tilsætte, vi laver den meget med her på restauranten laver vi den meget med Karl Johan svampe, hvor vi tager Karl Johan svampe og sylter i smør, og så bruger smøret til at lave bærnæsen med. Hakker Karl Johannerne og steger dem sprøde og kommer dem i sammen med estragon. Til sidst, det smager fuldstændig fantastisk. Der er virkelig mange muligheder. Bærnæs er ikke kun bærnæs.